God stemning, højt humør og lækkert skiløb. Ja. Og det er fedt at være på skib med nogle folk, der kan give den gas, fyre den af, og vildt inspirerende. Det har ikke været dårligt. Gå op over dem der. Se. Jamen ned over der? Ja, det var vildt. Ja, det tror jeg er for meget til de der. Ja, men altså, det kan godt ske, hvis det er. Så avancerede er de sgu ikke. Hold up, don't fall apart in the scene. What you want, now what you need. Hold up, your money will destroy you. Hold up, don't come apart in the scene. What you want, now what you need. Hold up. Tager vi et hug med derovre. We believe that rhythmic turns, being big or small, is what skiing is about. It's playing with the forces, really feeling the center of mass being thrown from one turn to the next, and simply putting into play or putting into work what we worked on this morning. The feeling on the foot soles, the stable upper body position, and now into some dynamic synchron. Vi prøver, lige nu kører vi meget med fokus på fødderne, når man bruger fødderne igennem svinget. Vi kører med blandet hold af franskmænd, australier, englænder, tyskere. Og Frederik han finder os til os det mest rådne sne, vi overhovedet kan finde op på pisten, så det kan ikke være mere fremragende. Coming down here, we're gonna stop at the ridge down there. No exercise, just focus on your own track and your own rhythm, and of course balance, keeping arms up and a challenging pace. Det er en svær øvelse, jeg har fået valgt her. Hvad fanden sker der? Der er et eller andet helt galt. Tager du pis på dem? Det er bare min skiløb, der er for dårligt. Så må man prøve igen.